Hej og velkommen. Du taler med Emma. Hvad kan jeg hjælpe dig med? Hej, jeg vil gerne bestille en tid til en undersøgelse. Har du tid i denne uge? Lad mig tjekke. Ja, jeg kan se her, at vi har en ledig tid på tirsdag kl. 9:30. Det er fantastisk. Den vil jeg gerne booke. Fint. Jeg booker dig ind og sender dig en bekræftelse. Sig hej til den nye AI-receptionist. Den planlægger ikke bare bookinger. Den besvarer også spørgsmål, omstiller opkald og løser problemer døgnet rundt. En virtuel kollega, der er skræddersyet til din virksomhed. Upload oplysninger om din virksomhed, så AI-receptionisten kan svare på de mest almindelige spørgsmål. Vælg en stemme og en personlighed, der passer til din profil. Og det bedste af det hele, det er direkte integreret med din telefoni. Lad vores AI-receptionist føre ordet. Den tager alle opkald på samme tid, så du får mere forretning og gladere kunder.